det er, når solstrålerne rammer regndråberne, og lyset afbøjes og afspejles i dråberne. Hvidt lys, det er ikke bare hvidt lys. Lyset består af alle farver, der er i farvespektrummet, og dermed alle bølgefrekvenser. Farverne, det er rød, orange, gul, grøn, turkis, blå, indigo og violet. Farverne blå og violet har de korteste bølgelængder på 380-450 nanometer, mens vi i den anden ende af skalaen har rød, som har den længste bølgelængde på 625-740 nanometer. Her ses et forsøg, hvor vi laver vores egen regnbue. Vi har puttet spejlet ned i et glas med vand. Glasset fungerer som regndråbe, spejlet som refleksion og vores lygte som sollys. Vidste du, at man aldrig kan finde enden af en regnbue? Grunden til det er, at regnbuens centrum altid er placeret lige over dit hoved, fordi at regnbuen afhænger af din placering. Til tider kan man opleve, at der ikke kun er én regnbue, men to. Denne ydre bue kaldes den sekundære bue. Grunden til, at der er to buer, er, at lysstrålerne har gennemgået en ekstra spejling i vanddråberne. Den anden regnbue kan ses på himlen ca. 9 grader over den primære bue. Den sekundære bues farver er omvendt i rækkefølgen, med violet yderst og rød inderst, og endelig er farverne ikke så klare som i den primære regnbue. I sjældne tilfælde kan man se en tredje bue, og så er farverne igen vendt om. Farver er områder i det elektromagnetiske spektrum, som vores hjerne omformer til og opfatter som farver. Farver skyldes synsindtryk fremkaldt af den elektromagnetiske stråling, som er fra den synlige del af sollysets spektrum. Farven på en genstand er afhængig af det lys, som genstanden. Her har vi lavet et forsøg med at spalte hvidt lys i et prisme. Prismet spalter lyset og gør sådan, at vi kan se de forskellige farver, lyset består af. Farverne, vi kan se, når vi spalter det hvide lys, er alle farver i farvespektrummet. Farverne er de samme, som man ser i en regnbue. Når lys sendes gennem et materiale til et andet, vil indfaldsvinklen og brydningsvinklen ikke være den samme. Når vi har en lysstråle, der skal igennem en vanddråbe, vil strålen både brydes igennem vandet og ud i luften, eller også vil lyset blive reflekteret tilbage. Afhængig af hvilken farve lys der sendes igennem materialerne, vil brydningsvinklen have en bestemt størrelse. Brydningsvinklen afhænger altså af farven på lyset, da hver farve har sin egen konstant. Da hvidt lys indeholder alle farver i farvespektrummet, og vanddråben fungerer ligesom prismet i vores forsøg, og bryder lyset, vil man kunne se alle farver som i en regnbue, altså fra røds bølgelængde til violets bølgelængde. Til at udregne brydningsvinklen bruger man formlen sinus til indfaldsvinklen delt med sinus til brydningsvinklen er lig med hastigheden i materiale 1 delt med hastigheden i materiale 2.